Besætningen klatrer ombord på Nautilus. I dag skal den hjemmebyggede ubåd under vand for første gang. If anything happens with this ship, we will stay calm and we will save everybody to the surface. Bådens skipper giver de sidste sikkerhedsbriefinger. The procedure for doing so is blow our tanks, come surface, get that hatch open. I do that. The bow hatch or the top hatch, whatever comes convenient, and we evade the boat and let it sink. Flydetanken blæses til dagens første dyk, som et kamerahold fra National Geographic også er kommet for at dække. Derfor det engelske. Stille og roligt søger Nautilus ned i sit naturlige element. Men ikke alt går som det skal. Vi krænger op. Vi hælder op. Råb højt, vi kan ikke høre det. Vi krænger mere på hæk nu. Okay. Check. Vores vinkel er cirka fordoblet, så det er en 10-15 grader. Ej, så meget stille. Det er stille. Så der skal pumpes ekstra vand i de forreste ballasttanke. Men det går ikke så stærkt, som Peter Madsen havde håbet. Men det gør noget tid. Det tager en halv fucking time, altså. Ja. Jeg vil bare fortælle dig, når jeg kan begynde at se, at der sker noget. Ja, du skal endelig bare melde det. Og der er ikke sket noget. Du skal maskinen står herude. Ja, der er ikke sket noget endnu. Her kommer hun op fra dybet igen. Katastrofen udeblev i første omgang, og skipper Peter har en idé til, hvordan balanceproblemet kan løses. Vi lige er dykket ud efter vores første dyk med Nautilus. Og skipper her får lige en appelsin. Og det gik fint. Båden er tæt, men vi har et langskibstrimproblem, der består i, at båden er lidt tungere i maskinrumsen end i forenden. Der skal ikke ret meget til, før det sker. Det er sådan noget som 500 kilo. Så derfor så flytter vi lidt på bådens tyngdepunkt. Det kan vi ikke gøre nu, men vi kan simulere det lidt ved at tage hele besætningen ud i kontrolrummet, når vi dykker. Aft tank is opening. Så er det tid til dagens og verdenshistoriens andet dyk. Closing both tanks, I'm just checking what's happening. We're going down nose first this time, Peter. I'm just step serving, okay? Det er ikke rutine endnu. Just okay. Okay, this is pretty fast. Igen lægger den sig med snuden opad. Og så må Peters alternative plan sættes i værk. So I'd like anybody to join me in making the boat heavier by coming into the front room. Okay, don't worry about that little leak, okay? Can we do that? Everybody move up front. We're gonna try and see if that makes any difference to the position of the boat. We're trimming forward. Også vi journalister må agere dødvægt. So this means okay, does it change anything? Change anything? We're still going down. Yeah, let me take a look at it. Going down. Yes. Yes, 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 she's correcting. Yes, we're passing 3 meters. Yes, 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 that's all it takes. How much do we weigh? About 200 kilos. More than that. Maybe more. We are in the seabed, ladies and gentlemen. We have landed on the seabed. To the crazy crew of the USS, excuse me, of the Danish submarine Nautilus. Amateurs at work. Peter. Cheers. Og så vil Peter gerne hurtigt op. Nu går jeg først op vandret, og så tager vi det sidste stykke. Også for lige at give dem på kajen en ordentlig overraskelse. Blæser forret dig. Nå, vi kommer op i bagen. No worries, it's just a fin. For et nyt skib og første dyk og sådan noget, så er det gået rigtig, rigtig fornuftigt. Vi skal flytte lidt ballast for at få den til at gøre helt som den skal, og så skal vi jo først og fremmest have den bygget færdig med den sensorer, den periskop og den hydrofoner og ting og sager, så den kan sejle selvstændigt.
Peter Madsen og hans besætning regner med, at Nautilus er fuldt operationsdygtig i foråret 2009.